Velkommen tilbage til video 2, del 2. Den her del af videoen skal vi snakke om nogle af de vigtigste begreber, vi har i innovationsfaget, nemlig den her klynge af begreber, der hjælper os med at forstå, hvad er kundens behov, og hvad er det for en værdi, vi kan skabe for dem. Begreberne hedder pain, value proposition, job to be done, eller bare job, og jury, eller jury. Jeg starter med kort lige at gennemgå de her begreber et for et, så dykker jeg ned i det her med job to be done, og så vil jeg komme med et eksempel på, hvordan vi kan sætte det hele sammen. Pain er det begreb, vi bruger for det behov, problem eller ønske, kunden har. Det første, vi gør i innovationsfaget, det er at identificere en pain. En pain er nemlig det behov, problem eller ønske, vi skal løse med vores innovation. Vi kan beskrive det som et problem eller en frustration, som kunden oplever i deres hverdag. Det er noget, der gør livet besværligt for dem, som de gerne vil have løst eller have løst bedre. Så pain kan altså være alle former for problemer, behov eller ønsker, store eller små. Det kan være noget, der allerede bliver løst. For eksempel så er sult en pain, men en pain, som de fleste af os får løst hver dag. Det, at painen bliver løst, betyder dog ikke, at vi ikke kan arbejde med den, fordi man kan altid løse det en lille smule bedre. Så pain er altså vores udgangspunkt i innovationsprocessen, fordi der er altid en pain eller et problem, som vi gerne vil løse for vores kunder, eller løse lidt bedre. Value proposition, eller værditilbud, er så det begreb, vi bruger for den innovation, vi laver, altså den nye værdi, vi gerne vil tilbyde vores kunder. Vi kan definere det som den værdi, et produkt eller en service lover at levere til kunderne. Det er en konkret løsning på kundens pain, og vores værditilbud eller value proposition forklarer, hvorfor kunden bør vælge netop vores produkt frem for konkurrenternes. Så en value proposition er altså vores løsning, men det er mere end bare løsningen. Det er løsningen, og så er det en forklaring på, hvorfor vores løsning løser kundens pain, eller løser den bedre, end det de er vant til. Begrebet job to be done, eller bare job, er de opgaver og de ting, en value proposition skal kunne. Så job to be done er altså et underbegreb i forhold til pain, som handler om, hvad er det for nogle opgaver, der skal løses. Grunden til, at vi arbejder med det her job to be done, er, at kunden ikke bare køber et produkt, men de hyrer ligesom et produkt. Den ansætter et produkt til at udføre bestemte opgaver eller funktioner i deres liv. Man køber ikke bare et produkt for at have det, men man køber det for, hvad det kan hjælpe en med at opnå. Og vi har 4 forskellige kategorier af de her job to be done. Vi har funktionelle, emotionelle, sociale og miljømæssige jobs to be done. Jeg skal nok gå i dybden med det lige om lidt. Det sidste begreb i den her begrebsklynge er det, der hedder jury, og det handler egentlig om beslutningstagere i innovationsprocessen. Og juryen er de personer eller grupper, som afgør, om en løsning er god nok til at blive valgt. Det kan være slutbrugeren selv, der bestemmer, om en løsning skal tages i brug, men det kan også være beslutningstagere i en virksomhed, hvis vi f.eks. vil sælge noget B2B. Det kan være medlemmerne i en familie eller andre, der har indflydelse på købsbeslutningen. Så jury er altså alle de mennesker, der er med til at overveje, om en value proposition, som vi tilbyder, kan få lov til at løse kundens pain. Her der ser vi det værktøj, vi typisk opsætter vores arbejde med de her begreber i. Det er det, som hedder Value Proposition Canvas. Herover i den her side, den firkantede side, den med gaven, det er vores værditilbud, vores produktprofil, og herover i den anden side her med ansigtet, det er vores kunde, vores pain. Så i den runde del, den her med kunden, der beskriver vi altså kundens pain. Så vi beskriver hernede, hvad er det for nogle pains, vi har observeret ved kunden? Hvad er det for nogle frustrationer og problemer, kunden har? Ovenover her, hvor der står gains, der beskriver vi så på den anden side de positive ting, kunden gerne vil opnå. Hvis man for eksempel siger, at jeg er sulten, så er min pain selvfølgelig, at jeg er sulten, jeg har ondt i maven. Gains er, at jeg gerne vil føle mig mæt og tilfreds, og at det godt må smage dejligt. Når vi har identificeret kundens pains og gains, så går vi over til den her, der hedder Customer Job, eller Job to be done. Og så kigger vi på vores pains og gains, og så prøver vi at kategorisere det med de her 4 kategorier, jeg talte om lige før. De funktionelle, emotionelle, sociale og miljømæssige. Det funktionelle job, der er på spil her, det er selvfølgelig, hvis man er sulten, så skal man have noget mad. Det emotionelle kan være, at jeg synes, det skal smage godt. Emotionelt handler jo om, hvilke følelser jeg gerne vil opnå, eller følelser jeg vil undgå. Så det kan være, at jeg skal have sådan en følelse af velvære. Det sociale kan være, at jeg gerne vil spise sammen med mine venner, og det miljømæssige kan være, at jeg for eksempel er vegetar, og derfor har brug for en særlig form for kost. Så jeg kigger altså på kundens pain, man kigger på kundens pain, og så prøver man at tage sådan delelementer af de pains, og identificere dem i de her forskellige typer jobs, altså de funktionelle, sociale, emotionelle og miljømæssige. Og det er det første, man gør. Det gør man i starten af innovationsprocessen.
I starten af innovationsprocessen lader man den anden side af det her værktøj, Value Proposition Canvas, være. Det udfylder vi nemlig først, når vi har lavet vores løsning, for det handler jo netop om det produkt, vi har opfundet. Når vi så har fundet på vores idé, vores løsning, vores innovation, så beskriver vi den her som et værditilbud. Og det er her, i den her, vi beskriver værditilbuddet. Nederst her under Pain Relievers, der beskriver vi, hvordan er det helt konkret, vi løser kundens pain. Så hvad er det ved vores produkt, der løser vores kundens pain? Ovenover, der beskriver vi, hvad er det for nogle ekstra lækre ting, vi har tilføjet vores produkt for at give kunden nogle gains. Det kalder vi gain creator, så er det noget ekstra lækkert ved mit produkt. Og herovre i siden, der beskriver vi helt konkret, hvilke fysiske produkter og services, der er forbundet med, at kunden køber netop vores værditilbud. I det her værktøj har vi altså beskrevet alle de væsentlige elementer, som jeg gennemgik lige før. Dem her. I den ene side har vi beskrevet kundens pain og deres job to be done, og på den anden side har vi beskrevet vores value proposition, som vi tilbyder vores kunde. Jeg vil lige gennemgå et eksempel her, som illustrerer, hvordan man kan forstå de her begreber i relation til hinanden. Det produkt, jeg har valgt til at illustrere det med, er TikTok. Hvis vi starter med pain, så kan painen være, at mange unge føler, at traditionelle sociale medier som Facebook er blevet for kedelige, fyldt med forældre, og man har begrænset tid og opmærksomhed, men man må gerne underholdes og være opdateret på trends. Så det er altså den pain, vi har. Og som I kan se, er det jo ikke som sådan et problem, det er mere sådan et ønske eller et behov, som unge mennesker har, og de føler ikke rigtigt, at det her behov bliver opfyldt af de traditionelle sociale medier. Hvis vi så kigger på TikTok som value proposition, så kan vi sige, at deres værditilbud eller deres value proposition er, at de tilbyder en platform med korte, underholdende videoer, der er skræddersyet til ens egne interesser gennem en algoritme, hvor man både kan være passiv forbruger, og man kan også let skabe sit eget indhold. Så det er altså den value proposition, TikTok har. Det er deres tilbud om at skabe værdi for kunderne. Hvis vi kigger på job to be done, altså hvad det er for nogle jobs, man hyrer TikTok til at lave i ens liv, så er det jo ikke bare at se videoer, men det løser faktisk flere forskellige opgaver. Man kan sige, at kunden vil gerne underholdes i korte pauser gennem dagen. Det er et emotionelt job, det vil sige, at kunden gider ikke kede sig. Det er den følelse, man flygter fra. Kunden vil gerne holde sig opdateret på nyeste trends, sange og challenges. Det er altså et socialt job. Det her, man vil gerne føle, at man er sådan med i det her community. Kunden vil gerne sådan finde fællesskab med ligesindede gennem nogle små nicheinteresser. Det kan være BookTok eller FitTok. Det er igen et socialt job. Kunden vil gerne ligesom kunne finde andre, der har samme interesser som sig selv. Kunden vil gerne have hjælp til at udtrykke sig kreativt uden sådan professionelle redigeringsevner, hvis man gerne vil lave videoer, men man ikke er sådan mega god til det. Det er sådan et rent funktionelt job, som TikTok kan være med til at løse. Man vil måske gerne have mulighed for at opbygge sådan, jeg har skrevet en følger, det er forkert, der skulle have stået følgerskare. Og det er igen sådan et socialt job, man vil gerne kunne have nogle følgere. Måske er det også emotionelt, måske synes man det er fedt at have mange følgere, eller måske er det rent funktionelt, fordi man gerne vil sådan kunne opbygge en virksomhed. Og til sidst, det sidste job to be done, det er, at man måske gerne vil lære nogle nye ting, studietips, madlavning, lifehacks, og det er et sådan rent funktionelt job. Det er ikke sikkert, at alle de her jobs vil være relevante for alle kunder, men det handler om at finde ud af den enkelte kunde, hvilke jobs er der tilknyttet deres pains, og hvordan kan vores produkt så løse dem. Hvis vi kigger på det sidste begreb, altså det her jury, så kan vi sige, at i forhold til TikTok, så består juryen faktisk af sådan flere personer eller flere grupper. Der er selvfølgelig den primære bruger, det er selvfølgelig den primære jury. Det er den unge menneske selv, der vælger, om de gider bruge TikTok til at løse deres penge. Men det kan også være, at vennegruppen fungerer som jury. Hvis der er mange venner, der bruger TikTok, så vil det fungere som en indflydelse. Men hvis vennerne begynder at bevæge sig væk fra TikTok, synes at det er træls, at det er kinesisk, eller at det stjæler for meget tid, eller at det er også blevet fyldt med forældre, så kan vennegruppen også fungere som jury, som trækker en væk fra produktet. Og endelig så kan det være, at forældrene er jury. Måske er de bekymrede for skærmtid og privatliv, og det kan måske have indflydelse på de unge mennesker, specielt hvis det er meget ungt, altså sådan 14-15 år gammel. Og det er altså TikToks job at overbevise hele juryen om, at netop deres værditilbud er den allerbedste løsning på pain. For ellers så kan de risikere, at nogen i juryen dem sætter stop for det. Man kunne faktisk også tænke sig, at den danske stat kunne være jury i det her, for det kan være, at de kan ind og forbyder TikTok, eller måske sætter nogle begrænsninger på dem. Så det her det er altså et eksempel på, hvordan alle de her begreber hænger sammen, når vi forstår vores kundes problem, og forstår den løsning, vi skal designe til dem, og hvad det er for nogle jobs, løsningen skal løse i kundens liv. I de her to
sammenhængende videoer, som var video 2, har vi altså været igennem 3 ting. Vi har været igennem innovationsformer, den her måde at kategorisere forskellige innovationer på. Vi har snakket om værdibegrebet i innovation, det her med opfattet offer, opfattet nytte og de 3 innovationsformer, 3 værdiformer. Og til sidst har vi snakket om den her familie af begreber med pain, job, value proposition og jury.